Så nu har jeg gået her og brugt de 2 timer. Kunne de snart sige, vi kommer? Jo, der har vi det. Se, nu dukker det frem af bogen. Min søn kommer hjem fra Amerika i dag. Og Gud, hvor jeg glæder mig. Men lad nu være med at gå. Ikke komme til min landgangen. Der er altid så mange formaliteter. Jeg skal jo bare hente min søn, og der står han, min egen lille dreng. Gud, hvor er han dødstor. Alfred, goddag Alfred. Her står din mor, og se, han visker til mig med hatten. Gud, der tabte han sit barn nu. Vent, pigerne, nu kommer landgangen. Hoj, hvem også nok på? Stoffer, du skal stikke på trådsen. Nemmen, der har vi jo søren. At du også kommer hjem til Danmark for at holde jul. Ja, jeg kommer lige fra Nebraska. Så må der være morderlig træk. Vil du ikke sidde ned? Alfred, her er jeg jo. Velkommen hjem, min egen dreng. Mor, goddag, kære lille mor. Hør, nu ringer de julen ind. Er du ikke glad, at du er hjemme i Danmark igen? Det er jeg, mor. Elsker mit gamle fædreland. Nu lukker mor vinduerne op, så kan vi høre salmesangen over fra kirken. Kanebøger i morgen. Stop, børn. Nu har far været inde og tænde julelysene. Kan I Evolution is all off. Åh, det er dejligt, det er dejligt. Og hvad siger du, lille Svend? Har du set gyngehesten og trummen og flaget? Og du, søster, hvem tror du, der skal have den store dukke? Og det her, en marcipangris. Hvem skal have den? Det skal jeg, det skal jeg. Kan I se Dannebrog i toppen af juletræsbørn? Et hurra for vores gamle flag. Hurra! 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 Så, nu tager vi alle sammen hinanden i hænderne, og så sætter vi tante hen ved klaveret, og så synger vi højt fra træet brændes op. Højt fra træet brændes op. Alle sammen. Glædelig jul!